Sådan lidt tid. Ja, egentlig er Vestpå. korrekt. Modtaget, vi skifter kurs til det sydvestlige. Slut. Så skal vi nok ikke op over bakken her. Nej, vi holder os på siden. Jeg kan se strukturen foran. Ja, måske ikke. Vi vil lige skulle ud og kigge herfra, faktisk. Ja, jeg trækker os lige så lidt tilbage igen. Hvad sker der med vores bil? Og der. 9-0 har vi blevet beskudt. Kim, skyd syd. Vi sidder af. Jack, bare åben ild mod syd, hvis du ser nogen. Jeg er død. What the fuck? Slum trænger om på højre. 9-0, sanitet er nede. Jeg prøver at få ham op. Kim, Smider røg. mod syd. Søger på indsigt på kender. Slum, vil du komme med om på højre side? Ja, men jeg så ham hernede på siden. Godt, vi Jack, hvor ligger du? trækker lidt frem, og så kaster vi noget røg op. Cirka 4 meter væk fra dig, tror jeg. Har du? Smoke out. Smoke out. Var der nogen, der så, hvad der skete, eller hvad skete der lige? Der må være føling sydsted. Egil, kan du få ham der på benene igen? Jeg er i gang. Ja, det Slunk, var vi ifølge på rykker syd. lidt højere og op på bakketoppen. Ja. 5, hvor er du? Godt nok, han blev tror, tilbage. fem, Slunk, han vi står rykker her. højere. Efter mig. Nej, men du kommer op nu. Ryk mod nord. Yes. Jack, Fuck, hvor det der ramte os. noget beskydning fra syd. Okay, Jack, jeg skal have dig tilbage op i TMG'en. Vi kører lige en tur, Kim. Vi kører herop, så bare hold øje. Se hvis du ser noget. Er det forstået? Ja. Det lyder godt. Nej, 0, vi har øje på teknisk HMG på 195 grader. Kan du se noget? Ja, Kim? her er det en, det er dårligt. modtaget klar til samme ildoverfald på min tælling. Vent. Kim, har du indsigt på den, der Nej, er hvis du får dysen på, så kører jeg Jack op. Jeg skal afstand på den. Kan du se Kører noget? der Ja, lige tak så for stille det. op. Og det eneste, jeg ser lige nu, det er himmel. Nok for det, vi andre vi åbner på den. Ja, han er retning syd. 195. Ude på vejen. Er det vores to NPC'er, der kommer? Det lyder ikke godt, det der. Helt fri. Kommer sgu. Kom. Sidder af. Egil, kommer du lige at hente min medikit igen? Jeg er nede. Ja, enig, det lyder godt. Modtaget slut. Læg lige stille, Jack. Takker. Sådan du medkender tilbage. Har I styr på det her? Jeg går op Jeg har ikke indsigt. Har vi alle folk op igen? Ja, jeg er tilbage Ja. igen. Jeg sætter ud af det her TMG. Få en mand ind i det igen. Egil, du skal om på højre side af mig af mit køretøj. På bakken med dit køretøj. Modtaget. Jack, ind i igen, så kører jeg dig om. Jeg hopper ind igen, Fem men og så slå. er det for jeg ikke bliver Nej, skudt en nej, gang til. nej. lad være. Pas på, I ikke kommer i vejen og bliver kørt over. Dalsgaard, Ja, Egil. bilen er nede. Forreste dæk er ødelagt. Egil, du lægger en plan for, hvordan vi springer det køretøj der, så vi ikke forlader det herude. Har vi noget C4, eller så må vi gå på afstand og skyde det med, hvad vi har. Ja, vi skal i hvert fald lige have trukket nogle AT-runder ud af den først. Yes, for det flytter over i mit køretøj. Vi er på sagen. Jack, Brug dit hold til det, mit hold sikker. Kim, sørg for at holde observationen ud i området. Ja, jeg kommer nu. det er godt. Hele vejen fra øst mod vest. Bare Sørg tag for dem, der at hedder holde, HEAT. Alfa her er indskift. Jeg affyrer i AT mod vores bil. Skift. Alfa her er en, du har sprængningstilladelse på kraftskift. Der skydes med dyse slut.
Skud kommer. Victor 1 er til intet gjort. Super. Ikke. Nå, det er her I gemmer jer. Ja. Okay, jeg kan da finde ud af at gemme køretøjet, når det er. Ja, for helvede. Godt gået. Alfa her er en, du må se værk, vi falder ind bag dig. Skift. Det er modtaget, vi er Oscar Mike. Hvor kører vi hen? Slunk, når du ser mod Sydpå, over mod blokade, forbi blokade, og så op til her. Næsten stik syd. Lidt sydvest. De blå bygninger, vi kan se lige fremme, det er til højre for det, så tag at køre lidt til højre nu. Alfa her er en, vi kører ind i vejtid og afsøger stillingen, hvorefter vi fortsætter til bakketoppen til nord for skoven. Skift. Det er modtaget, vi gør lige hold ved blokademarkøren slut. Ja, okay. På en BMD på vores venstre. Hvad er det? Russisk køretøj. Bliver For skudt. helvede. 900, vi har russisk køretøj mod Nej, øst. det er et vrag. Scratch that. Det er et vrag, får jeg ved. Men vi modtager skud. Alfa her er en. Lime ind igen. Og skyde til venstre, vi kører op i vejtid. Kampskift. Det er modtaget, vi er på vej. Slut. Jeg hørte du, hvor de skud kom fra? Så han er lige venstre? Eller vest, undskyld. Ikke guide. Jeg er lidt sydvest på. Bare tag det med ro. Bare tag det med ro. Sådan, og så bare stik sydpå herfra. Tag skud igen. Det hørte jeg ikke. Der igen. Det hørte jeg det der. Vi mistede vores TMP-skytte. Stop. Ja, stop den her. Her er en. Stop. Jack, bare gå i gang med at ødelægge den der, hvis den ikke... Er den oppe endnu? Ja, Alfa er stoppet. Lime, kan du ikke... Lime! What? I skal ikke forlade bilen, fordi vi har en TMG, der skal udnyttes effektivt, og den skal kunne flyttes. Så ind med jer igen. Og så skal vi lige bakke den lidt tilbage. Sure, lige snart. Fuck. TMG er nede også, by the way. Er Jack nede? Ja. Nå, okay. Det rammer rimelig effektivt. Et Alfas Jack er nede, vi får ham lige op og bakker lidt tilbage efter det. Ja, jeg har styr på dem. Skal jeg tage medic? Ja, bare gør det. Eller undskyld, op på toppen af bjerget. Der er ikke styr på, hvor fanden fjenden er. Direkte syd oppe på toppen af bjerget. Ja, modtaget. Det rammer fandme godt. God melding, Brian. Jack, du skal ind i bilen igen, og så sigt direkte syd op mod bakken. Op mod bakken, gør det. Stik syd, op på bakketoppen. Og Lime, du bakker bare lige så stille. Jeg sætter af igen. Egil, jeg skal bruge en medic nede bagved. Ja. Jack, Ned ad bjerget, ned til foden. Stik sydstad. jeg er på det dernede. Den er i styr. Så i alsaten vil den ikke Hvis QRF er i området, så får de nok føling fra deres vest. Det skal jeg nok melde videre. Så. Du er op igen. Tak for det. Hvad er en agent af snabskift? Det skal jeg nok sørge for. Modtaget slut. Slunk, har vi noget indsigt? Jeg kan ikke se dem hernede fra. Ja, men de er direkte syd på... nogle af dem er til venstre på bjerget, og nogle af dem er lidt længere over til højre. Jeg står for lavt, jeg kan sgu ikke se dem.
Du må fortsætte engageringen. Jeg vil gerne vide, hvis de forsøger at omgå os. Jeg får styr på tropperne nede bagved. Ikke indsigt. Kan du høre mig? Lad os gå. Ja, jeg er her. QF, de har lige mistet det ene APC raketskud. Og de har spottet fjenden, og de vil gerne kalde noget luftstøtte ind. Er det okay med jer? Ja, det er helt fint med os. Vi rykker i bedre positioner og forsøger at engagere. Formentlig samme fjende, der beskyder jer. Ja, det er formentlig samme fjende, ja. Jamen lad os få det luftstøtte, og så rykker vi lidt længere sydvest på. Alpha, Victor 1 er Oscar Mike. Jeg må tage slunk, vi følger efter. Vi er ude på siden her. Bare fortsæt lige venstre om teknikeren. Hold lige 5 sekunder, jeg så en fjende lige over stenen gæret herovre. Hold! Fjende ved stengæret. Han er nede. Det er det som om. Jeg er stadig beskyttet. Sorry, jeg vil bare lige på det linje. Jeg har ingen indsigt. Satan, nu er han nede igen. Smid røg. Jamen, de skyder fandme godt, de gør. Vinden er sydvest, bakketop. Afstand 200 meter. Kilo 1. Jeg skyder. Jeg er nede. Ja, det er modtaget. Jeg er i gang med at få folk op. Er der en, der gider at sætte sig i TMB'en? Skal nok. Lækkert. Det er lige fremme ved fabriksbygningen. Lige fremme til syd. Fuck, mand. Bliv nede. Alle andre er nede end os. Smid noget røg, hvis du kan, og så få gruppen op over og vestpå. Bare smid dem lidt mod syd. Der er en fjende over ved Technical. Du gik lige ned. Jeg er på vejen igen. Det var da lige godt satans. Du kommer op igen, Jack, og så skal jeg have dig over vestpå til den anden bil og hjælpe derovre med det samme. Ja. Hvor siger du hen af? Vest, løb over til bilen vest, og så få dem op derovre. Har du medkit på det, eller har jeg det stadig? Ja, jeg har også. Du har også. Vi har begge. Go. Super, det derovre. Og vi har fjender ude sydvest på oppe ad bakken på vej ned mod os. En, der lige dækker mig, så derude, og tager ham, der er lige sådan skråt i midten. Der er ikke nogen, der dækker dig, tror jeg. Nå. Jeg tror ikke lige, der er så mange oppe lige nu. Fuck. Okay, Lime, du kommer op her. Når du er oppe, så løb lige om nord om bilen. Bare følg mig. Er det vores APC? Det er vores, ja. Men vi har fjender op ad bakken sydvest på. Jeg har ikke nogen indsigt. Der løb en derude, cirka afstand 150 meter i noget buskage. Pisse godt, Doc. Tak for det. Retning 220, men jeg har ikke indsigt på ham længere. Egil, har vi alle folk op igen? Alle er oppe over ved os. Umærket, har vi nedkæmpet fjenden, eller er der flere? Det er negativt. Jeg tror stadig, der er en i retning 220, afstand 200 meter op ad bakken. Jeg har ikke indsigt. QF, de er kommet ned til os, for jeg assisterer imens vi... Ja, jeg ser godt, at Sten er her. Godt, vi sidder op i køretøjerne igen, og så kører vi 100 meter højere ned i bunden af dalen. Retning sydvest. Bare lige vent lidt. Lime. Kan du komme op af her? Sådan der.
Og Jack, du må gerne lige pege den lidt ud til venstre. Hvad er der føling? Jeg kan ikke se ham, han er tæt på. Det tror jeg skal op. Nej, sorry. Jeg havde ingen føling overhovedet på dem. Det er Nix jo. Det er helt i orden. I har hygget os. Ja. Jeg har skudt 2, mand. Ja, jeg har kigget op på noget græs og en himmel, og så kan jeg lige skimme solen. Lyder som om vi har det godt. Jeg har revive, eller medic. Super. Tak for det. No problem. Jeg troede lige de der 2 tanks, der kommer også fra deres, så jeg var lidt på skide. Hvor blev han af? Han ligger nede i jorden. Kan du se ham? Eller skal jeg tage ham? Du må gerne. Jeg kan godt tage ham. Et er alfa skift. Jeg kunne ikke få lov. Vi er alle oppe igen over i alfa-sektionen. Hvad med jeres skift? Jeg er her. Ja. Jamen, vi er alle oppe igen. Har vi nogen idé om, hvor fjenden er? Overhovedet ikke. Vi modtog RPG, og den var død præcis. Jeg tror fandme, det var artilleri. Nå. Nej, det var RPG, jeg hørte musik. Var det RPG, der blev skudt en del skud? Ja, der blev skudt op til 8 missiler. Det ser ud som om, vi bakkede ud af artilleri, men det finder vi ud af. Her er en skift. Curve spørger, om vi vil have et lift. Jeg ved sgu ikke, om jeg har godt af... Her er en, det bliver vi vist nødt til. Jeg kommer til din position, slut. Egil får trukket en lille smule mod syd op på linje, og så sikrer det område. Så får jeg mine folk trukket herover. Det er modtaget. I liner lige op på venstre side af mig. Jack yderst. Og så går vi bare frem lige med våbnet oppe. Og Jack, du må gerne kigge lidt mere ud mod øst end os andre. Og så stopper vi bare fremad. Og så stopper vi lige, når vi når op til toppen her. Hvis vi har føling, så bare ned på maven. Der var noget igen. Men bare fortsæt. Der er sådan en lille høj foran os. Der kravler vi lige op på, og så bliver vi der. Føling, retning syd-sydøst. Afstand 400-500 meter. Ja, egentlig modtaget, vi rykker øst. 140 grader cirka. Gentag, hvad den er grad. Retning cirka 140. Ikke indsigt. Slut. De skyder godt i dag. Vi skulle have den anden blokade stort set øst for os lige nu. Ja, ser du på kortet. For helvede, Jack han er nede. Jeg får ham op. Ja, vi bliver skudt af. Vi trækker frem til stenen lige her 20 meter foran os, og lægger os ned. Dalsgaard får øjne ud østpå, ned til blokade 2. Har det. Nej, kontakten er... Kast røg. Føling 150 grader i bunden. Smoke out. Jeg er nede. Jack, du kommer op nu, og så skal jeg derover til at få Dalsgaard op bagefter. Han ligger øst for dig. Du er nede omkring vejen. Jeg så noget tracer. Lader. Fuck! Har du indsigt? Ser ud til, der kommer tracers ned for fabriksområdet. Ja, okay. Shit. Ja. Kim, træk med lidt længere frem. Ja, 5 skift. Fuck, jeg er nede igen. Mange tak. Så der er skud. Er der nogen, der har præcis indsigt? Jeg har en 3-mandsgruppe. Lige nede sydøst. Direkte sydøst. Har det.
Er Dalsgaard oppe? Jeg tror Jack har fået ham op, men jeg er ikke sikker. Et her er alfa skift. Jeg tror ikke, jeg tror Jack er nede også, måske. Nej, han står gået der. Han bevæger sig stadig. Ja, men jeg har ingen idé om, hvor fanden de der skud kommer fra. Jamen, det er i retning 150 til 130 cirka, nede mod fabrikken. Dalsgaard? Jeg er tilbage igen. Dalsgaard, jeg foreslår... Tilbage. Hvor har vi... 141 grader. Vi bliver Meget virkelig... 41 grader, det er modtaget. Vi bliver virkelig overbeskudt her. De har indstillet sektorkuren rigtig godt. Jeg foreslår, at vi flankerer i stedet for. Det er... Egil, Vil du bedst på at flankere? vi har fjenden lige nede for foden af den bakke, vi er på. De er lige nede for foden af bakken. Godt, Egil, du trækker vest på. Jeg går ned til mine folk og får lagt noget støtte på. Det er modtaget. Er Jack med mig? Pas på, at vi ikke kommer til at skyde på hinanden. Ja. Sæt i værk. Yes, Alfa efter mig på kolonne. Vi rykker ned til den bil på højre side. Vi får da brugt vores medikit i dag. Ja, det må du nok sige. Kim, her er en. Du kan trække frem til køretøjerne, så endte bagerst. What? Vi blev smidt ud af vores Marshall-skift. Højre side med dine folk. Fjenden engagerer noget i retning 145. Gentag, Dalsgaard. Træk ud på højre side og kom op på linje. Det. Jeg er yderst. Jeg fandt ud af køretøjet, jeg ligger på vejen et sted. Ja, bare placer her træerne et sted. Og så få øjne sydpå. Jack, du får lige Kim op. Egil, se dit kort. Ser det. Jeg har lavet en vej ind. Vi trækker ned til blokaden, hvor de to QAF-styrker de holder. Og så trækker vi den vej op på bakken til høje 121 for skoven afsøgt den vej ind. Det er fuldt forstået. Kim, sørg for også at rykke med ud til højre. Det samme med dig, 5. Bygninger lige frem. Modtaget. Gruppen går holdt. Knæl ned. Alfa her er en. Din gruppe fortsætter ind og afsøger bygningen til venstre. Min gruppe fortsætter et smule mod højre og sikrer. Skift. Jeg har det, Dalsgaard. Lime, du er points. Et Alfa her i compound er ryddet. Skift. Det lød mere som... Ja, vi har ikke hørt noget skift. Det lød mere som Jack på, man Vi har en transport lastbil kørende ned fra byen syd for os. Få dyse frem, dyse frem. Mod vores retningsskib. Og kom lidt i dækning ind under træerne. Ja, vi har indsigt. Det er retning 170 cirka på vej mod os. Skift. Det er transport fyldt med fjendtlige soldater, skal jeg lige hilse til siges. Dyse er klar. Kan vi åbne? Jeg tager kiggerten frem. Her er den allerede frem, de er cirka 264 meter ude, retning 169. Det er fjende, den er fyldt med dem. Klar til at åbne på min tælling. Alfa er klar med dyse. 3, 2, 1, værsgo. Fuck ja! Sådan, mand. Pikkegodt. Okay, få i øjnene rundt igen. Godt skudt, Lime. Tak. Der var lige en, der steg ud af den, ja. Ser vi flere i området? Alfa her er en. Har du indsigt på flere fjender skift? Det er negativt skift. I fortsætter ned i bunden af bakken retning lastbiler. Vi sikrer jer herfra. Når I kommer ned i bunden, skal jeg have signal, så skal vi op. Det er modtaget via Oscar Mike.
Jack, du må gerne komme på min venstre side, og så fortsætter vi i løbetempo med Ja, jeg er på din venstre side allerede. Ja, men med afstand. Fordi hvis der springer en granat her, så dør vi begge. Ja, okay. Så der, vi rykker. Våbner oppe. Alfa, her er en, jeg er nu på højre side og har fuld indsigt. Du kan begynde afsøgningsskift. Vi går i gang slut. Yes, lad os rykke ind, og så til højre først. Lastbil, højre retning, sydvest. Få dysset frem. Ved compound, skift. Ja, det er modtaget afstand, cirka skift. Alfa, her er en. Det er jeres sydvest ved næste compound på den anden side af skoven. Træk frem til den før opgivende position og se om I kan få indsigt derfra. Skift. Det er modtaget slut. Okay, vi prøver at rykke lidt sydpå. Man prøver at bruge noget dækning. Jeg ser den derude, vest, stik vest, og brug lastbilen her som dækning. Den kører bag om compoundet derovre i en nordlig retning. Okay, jeg skal have en hurtig måling på den, hvis jeg skal nå at ramme den. 2 sek. Skynd dig. 300 meter cirka. For sent. Alfa, her er en skift. Kører længere oppe. Ja, Alfa her skift. Kan ikke ramme den deroppe, den er omme bag bakkedraget. Ja. Der er et prøve at få fat på dig. Nå, jeg prøvede bare lige. Klart og tydeligt. Fjenden er igen trukket ud af området. De kørte mod vest af vejen, og er her ikke længere at skifte. Ja, det så vi. Hvad er vores opgave ved nu skift? Havde I indsigt på fjendelig lastbil, da den holdt parkeret bag bygningen fra den position, du har nu skift? Vi havde indsigt på det compound, hvor den holdt bagved skift. Det er modtaget vendslut. Vi skal have det compound afsøgt via dit sikringshold. Træk ned i skoven, du har nede i bunden af dalen, og videre ind igennem skoven og op og afsøge compound. Kraftskift. Jeg kan høre et eller andet, der bevæger sig. Ja. Jeg er bag dig, Jack. Okay, vi starter lige sikring herovre. Bil tilbage, bil på vej tilbage. Ja, Lime, få dysen frem. Det er modtaget, du er helt fri. Den er fyldt. Sådan, mand. Fjendtlige kører. Det var din dyse. Pisse godt arbejde. Afsøg compound og meld tilbage skift. Ja, det er modtaget slut. Godt arbejde, Lige Lime. det her hus over på den anden side. Hvad? Øverste etage clear. Ja, har vejen. Combat cleared. Ryk op mod lastbilen. Ja, den så også ud til at være fuldkommen fyldt også. Ja, pas på ilden, at den ikke får fat på jer. No. Vi melder compound clear skift. Det er... Nej, 0 beskydning fra nordvest op ad bakken. Retning cirka 320 skift. Jeg har pindet ned.
Holy fuck, mand. Var det vores AFV'er, der angreb der? Det tror jeg. Ja, det var vores, de holder nede på vores sydøstlige retning. Alfa her. Kylling vest. 2 infanterister er i gang med at nedkæmpe. Det er modtaget, at vi kommer op på toppen af bakken lige om 10. Skift. Kaster røg. Og de er lige fremme. Vest. Pas på. Venlig lige fremme. Vi rykker ud på deres højre side. Egil, jeg har en mand nede og skal bruge din sanitet. Det er modtaget. Jack, du er på sagen. Jeg er på vej. Hvor blev han af? Forsvandt han? Jeg ved ikke, hvor fanden han er henne den anden. Livet forsvandt. Han blev nok sendt tilbage på basen. Slunk. Hvad er afstanden? Egil, han kommer op på din højre side. Brian, hvad er afstanden? Vi mistede en jeg tror, APC. det er 300-400 meter. Modtaget. Men det ser ud som om begge to er nede. Nej, det er det ikke. Modtaget ild fra vestretning 290. Få noget mere spredning på den her linjeformation her. Det er modtaget. Egil, fortsæt frem til skovkanten mod nordvest og få dine folk i stilling der. Vi fortsætter lidt ud til venstre ud på vejen. Har det. Så op på linje, og så våben fremme, gå. Og så i nordvestlig retning. Et alfa her skift. Vi er i positionsskift. En det er modtaget. Se dit kort. Kan du se, hvad min plan er skift? Det kan jeg. Alfa rykker op til 116 højen og har indblik, mens I rykker først til Dalsgaard, derefter ind til fabrik skift. Det er 100% korrekt forstået. Jeg vil gerne have en melding, når du er på højdedrag 116, når du må se det. Det er indforstået, vi går i gang. Slut. Alfa her er en skift. Alfa her er center. Er en, vi er klar, så snart du har sikringen til at rykke ind og afsætte. 9-0, vi modtager skud fra vest. Vi åbner. Skift. Modtaget, vi afsøger nogle compound slut. Det er en sniper. 9-0, det er vist en sniper. Flere hundrede meter ude sydvest. Jack er nede. Lime, er du oppe? Satans. Jeg har 2 mand nede, skift. Ja, en det er modtaget, jeg kommer til dig. Slut. Det er negativt bliver jeg. Jeg er eksponeret for en sniper, skift. Det er modtaget. Har du position på sniperskift? Et cirka retning vest 240, afstand måske 300-400 meter, det er ukendt, skift. Ja, en det er modtaget, slut. Og jeg prøver at trække mine folk med ned østpå. Ja, en gentag snalskift. Jeg prøver at trække mine folk ned østpå. Ja, en det er modtaget.
får jeg op lige så snart røgen er oppe. Hvad er det? Og vi har altså ham, sniperen, stadig derude vestpå. Var der ikke 2? Pas. Du kommer op nu. Vil du tage dig af Lime, som ligger nordvest bagefter? Det kan jeg godt. Ah! Slunk, kast noget røg, retning vest. Jeg har ingen røg tilbage. Det er modtaget. Ja, pas på deroppe. er... Han kan se os på vej herned. Så ryk længere ud østpå, inden I rykker syd. Skift. Jamen, næsten lidt. Egil, hvis du fortsætter ned med dine folk til muren og kommer igennem og ind på fabrikken, så holder vi sikringen her. Ja, det er modtaget. Jeg skal lige have dem med. Ja, jeg kaster noget røg lige om et øjeblik. Slunk, vi trækker med ned. Kim, du bliver. Modtaget. Holder sikringen ved LMG der. Ind mod den dør, lige præcis den retning du har. Ja. Og klædt herinde. Det gør jeg også. Fik en. Hvor har vi følingen hen? Nordvest inde i compound er der noget. Modtaget. Pas på, I ikke trækker for langt frem op af højre side. Kim, Modtaget. han har sikring deroppe af med LMG'et. Slunk, vi trækker med indenfor. Kim, har du indsigt på noget? Check. Modtaget. Forkert vej, mester. Ja, hvad? Jeg vil bare tjekke, der ikke er med at gå ned langs den retning, vi skal gå. Frem og afsøge venstre side. Det er modtaget, Dalskov. Slunk, Clear. Pas på med at kigge ud der. Alfa, her er en, når du er helt fremme på venstre side, vil jeg gerne have signal, så trykker vi helt frem på højre side på kraftskift. Et modtaget, vi er så langt ude til venstre i compoundet, som vi kan blive. Skift. Her er en, træk op langs venstre side, og når I når en sendt signal, så trækker vi også frem. Skift. Og så... Fuck, man, var det... Vi kan godt nå det. Jeg er klar igen. Alfa, her er en skift. Så vil vi godt kunne nå det. En her er Alfa, jeg var lige nede. Skift. Her er en af jer, der skyder, eller bliver skudt på skift. Vi bliver skudt på. Vi bliver engageret fra vores nord ude ved indgangen. Skift. Smid noget røg foran ham. Her er en, vi er om på højre side af fabrikken. Opgiv din positionsskift. Vi er på venstre side, næsten helt fremme ved venstre husmur. Her er en, det er modtaget. Vi er næsten spejlvendte jer. Vi trækker frem til hegnhjørnet og engagerer nordskift. Vent. Vi skal lige have lime op. Skift. Her er en, jeg venter dit sted. Lad være med at rejse jer op. Lad være med at rejse jer op. Vi har LAV bagved. Ja, pas på, ikke bliver kørt ned. 1-1, vi er klar igen. Vi rykker lige så stille frem. Skift. Her er en, det er modtaget. Og de er på vores højre side, når vi kommer frem. Er der nogen, der får en fucking LMG, der skyder efter os? Overhovedet ikke. Egil, kan du høre mig? Ja.
Fjende ude på vejen nordvest, klar til at engagere. Vi trækker ud på vejen op ved punkt Egil. Nord for os, ja, modtaget. Du sætter i værk, du forrest. Jeg kommer lige bagefter dig. Har det. Lime forrest. 5 her er 1. Vi trækker nu ud på højre side af APC'ens position og klar til at engagere skift. Bare stik nordøst nu, op på højre side af APC'en. Rykker. Jamen Egil, hvis du trækker dine folk med frem en 50-100 meter, og så får indsigt ned på, til venstre ned på Rarbrik, så trækker jeg mine folk venstre om og ind og afsøger. Det er modtaget. Alfa, bare kom hen til mig og tag noget stilling, så er vi klar. Kim og Slunk, kom med mig. Vi venter ikke på den fjende der mere. Vi skal ned og have afsøgt det sidste fabrik dernede. Slunk, du er forrest, og vi løber samme vej tilbage, som vi kom. Kim, du er bagerst. Men det er bare direkte derhen. 1-1 Alfa A stilling. 1-1 her, 1-5 skift. Så vej som vi kommer hen. Til den nye fabrik. Løb herhen. Spred ud, spred ud. 1-1 skift. Spred ud. QRF melder, at tidligere termisk kontakt er trukket vest på. Der var tale om en gruppe plus, der trak sig vest på, væk fra det her område skift. Få lige gennemsøgt det buskads, der er i bunden af bakken vest. En fjende har trukket vest på og væk fra området. Det er modtaget af... Ej, vi koncentrerer os lige om Rarbrik dernede, og vi holder fokus på det indtil videre. Slut. Alfa her er skift. Vi er nu nede på vejen og trækker ind og afsøger Rarbrik skift. Det er modtaget en. Vi holder overvågning på den. Slut. Fjerner den der. Og for helvede, holder der ikke en technical inde i den hvide lade? Hvor? Jo, det gør der fandme. Jeg har indsigt på en technical inde i den store hvide lade skift. Ja, det gør det sgu også. Der bliver beskudt. Skift. Skydning langt ude nu. Er nogen, der løber ned til venstre? Scanner, kan ikke se noget. Jeg tror en må være nede eller sådan noget. Vest for jer. Så jeg en løb. Ja, men der er skud mere i retning 300. Okay. Det er Dalsgaards gruppe, jeg sagde. At de må være vest for jer, ikke? Jo, de er direkte vest for os lige nu. Ja, okay. Jamen, det er dem, jeg så lidt. Et her er alfa skift. Jeg tror, Dalsgaard er nede. Alfa for dine folk dernede. Ja, det ser ikke ud som om der er nogen i teknikalen. Vi prøver at få dem op dernede. Vær klar til at smide noget røg ned mod dem. Jeg går forrest. Jeg bliver heroppe og dækker så godt jeg kan heroppe fra. Ja, tak. Sikker hvor nede ligger Alfa, siger du? Gå stik vest. Stik vest. Har du nogen? Kom med efter mig. Kolonne på mig. Ned ved vejen. Stik vest. Oh shit. Hvor fuck er det for? Smider røg. Smider røg også. Jamen det kan være et problem, hvis man er gennemgående, så skal man lige pille det af og tage det på igen. Jeg kan ikke se det. Han er langt væk, og der er ikke noget brav for der er ikke noget knald for resten af. Drop den og så tage den op igen, hvis det er du er i sikring. Okay, prøv lige at få jer op. Vi er i gang med at smide røg. Hvem er det her? Jeg tror det er Dalsgaard, du har fingrene i. Ja.
Der er røg til din nord. Vi bliver engageret fra nord også. Nordvest. Det er modtaget. Inden for compounden blev mine folk skudt. Inden for compounden bliver der beskudt skift. Lige frem i døråbning. Jeg skyder på din venstre side. Jack, kom over til Knælskov. Jeg rykker frem til muren. Rykker med. Så er der kun 20 sekunder tilbage. Det er lige til venstre for den hvide lærbygning. Jeg kan fandme ikke have plads til et medkit på mig. Der ligger ellers et på ham her. Jeg sender 40 mm derhen. Det er godt. En til. Kim, er du oppe? Det er det vrag, du skyder på, by the way. Ja, men det er også meningen. Det er for at sprede impact derhen. Kravl op til døren. Vent lige. En vent slut. Eller ved engagere i marken vest. Sorry, han er nede. Ikke ild fast for ilden og ildlinjen. Jeg ramte dig. Vi fik ham på den anden side her. Medic, jeg skal bruge medic heroppe ved Eagle. Han er i gang med at blive revive nu. Slunk og Kim, slut op bag mig. Modtaget. Vi rykker ind og afsøger venstre. Lime, hold sikring. Slunk og Kim, er I klar? Ja. Vi rykker ind. Vi dækker. Godt nok, vi får sætte op i ham. Du sætter afsted. Ja, Slunk, du følger efter hans bagerste mand. Vi sidder forhåbentlig op i den, og ikke i ham. Kim, du er bagerste mand. Ja. 5, du kommer ind bag mig. Rettelse, jeg løber længst ud til højre. Har det. Go! Ude på højre side af køretøjet. Slunk, træk langt ud. Slunk, der er noget, der skyder der i hvert fald. Det er venligt, der skyder. Eller Ven skyder. Nede i bunden af bakken, retning pæl. Ikke, vi trækker 10 meter frem med hele gruppen. Fremad. Retning 240, bund. Spred ud til venstre. Lige frem 50 meter. Lige frem 50 meter. Ilden er fri, når I ser fjenden. Ja, nede i bunden af bakken. Få en granat derned. Slunk, kom med op på højre side. Jeg har både Lime og Jack nede. Vi gør holdt her. Vi kan ikke længere frem. Du kommer op, Lime. Et her er alfa-skift. Jeg får lige mine mænd op igen. Skift. Det er modtaget. Jeg vil gerne have mail, når du er klar. Det er så meget for det. Slunk, hvad ser vi? Kim, hvad skyder du på? Jeg kan også slå tør for røg. Ja, det er også for længst. Det gjorde jeg for en time Hvad siden. skyder du på? Jeg drejer mig op. Ja, vi deler også. Ja, det er modtaget også. Slunk, vi skal have syd. Vær forsigtig heroppe på bakken. Ja. Spreder jeg ud. Yes, lad os tage sydvest på. Jeg tror bare, vi skal holde den stik syd. Nej, undskyld. Vest-sydvest. Alfa er enskift. Alfa her, send det. Er du i stillingsskift? Det er vi om 10 sek skift. Jeg har fjendtlige 2 lastbiler, der holder ned på højre side af fabrikken. Jeg vil gerne have, at du får indsigt og klart sammen i luftfartsskift. Det er modtaget, vi får øjne på dem. Skal slut.
Og der står en mand over ved væggen. Lad være med at engagere nu. Jeg har øje for 2 soldater indtil videre. Der er tilknyttet minimum 2 infanteri til de køretøjer, skift. Fuck, jeg er nede. Alfa er 1-1, følge venstre. Jack. Ja, hvor Check for. Takker. Kan jeg eventuelt move ind i det skur, der er lidt mod vores vest-nord, og se om vi kan få noget cover der. Slung tager næste sten der til venstre. En skift. Slung tager næste sten derovre. Det er den jeg kigger på. Hvad skyder du efter den, Egil? Alfa her er en skift. Retning 260. Kom herned til mig, så kan I se de 2 lastbiler. Vi har indsigt på de 2 lastbiler. Ja, begge 2 røg ned, og det er infanteristerne, der var. Hvad prøver du at skyde lastbilerne over? Alfa her er en international skift. Du bruger in-game voice. Vi engagerer lastbilerne områdeskift. Modtaget slut. Hvad er det for nogle armorboks, der er på det? Jeg har det her lort på igen nu. Jack, skurt dernede, det er ikke nogen god idé, fordi det er sådan tynde metalplader, så de kan alligevel skyde igennem. Ja, okay, jeg kan godt se det lige så. Alfa her er en, der har observeret ammunitionskasser og tønder nede bag lastbiler. Har du indsigt på den skift? Det er negativt. Vi har dårlig indsigt, men vi har lyst til at rykke nedad mod vestskift. Egil, jeg har indsigt på ammunitionskasser. Okay. Mod vest, du rykker skift. Vi vil gerne rykke 50 meter ned ad bakken vest, stik lige mod lastbilerne skift. Her er en ryg 50 meter vest og optage en ny stilling. Vi er klar til at trække ind igennem compoundsene og afsøge fra sydøst mod nordvest skift. Ja, det er modtaget. Skift, det er slut. Så bare stop her omkring. OK, jeg har vist øje på dem nu. Der lå en vest. Et stykke fjende er nedlagt vest for vores position. Slut. Yes, jeg fik en fjende. I got 40 plus. Oh, sure. 9-0, index, samlingen hernede. Skift. Det er modtaget. Yes, jeg nåede at skyde en til sidst, mand. Sådan. Så det var fedt, ja. Ah, men for helvede.